Hej med jer, og velkommen til dagens video. I dagens video skal vi simpelthen anmelde Spy Q. Og jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Det må I lige skrive i kommentarerne, hvis jeg udtaler det forkert. Men når du kommer ind på hans kanal, så kan man se, at der er det her rigtig flotte banner, hvor man kan se hans Minecraft skin, og der så står Spy Q. Og så har vi sådan lidt forskellige ting fra Minecraft rundt omkring. Noget Iron, TNT og alt sådan noget. Det er rigtig, rigtig fint lavet. Og så har han sådan en subscribe og alt sådan noget over i siden her til links. Hans profilbillede, det er også rigtig, rigtig sejt. Det har hans Minecraft skin med diasvær og så en rigtig fed baggrund. Og han har i alt 185 subscribers, hvor jeg optager den her video. De her thumbnails, de er fantastiske, hvis jeg selv skulle sige det. Og det kan godt være, at han ikke uploader særlig meget, men det kan det jo altid komme op på igen. Men alle de her thumbnails og titler, de ser rigtig, rigtig gode ud. Så det synes jeg bare, han skal fortsætte med. Og ja, det er rigtig godt sat op og i det hele. Måske kunne han lige adde nogle lidt flere playlister hernede i bunden. Men ellers så synes jeg, at det ser rigtig fint ud, det han har gjort indtil videre. Han har simpelthen også lavet nogle livestreams. Og jeg synes, livestream thumbnailsene, de ser faktisk også rigtig godt ud. Men jeg kan bedst lide den her over. Og alle titlerne, de er også rigtig fine. Og ja, de er sådan de fleste over en time lang. Så er der den her på 40 minutter. Men ja, alle mine livestreams, de er også sådan en time lang. Så det synes jeg, det er også rigtig fint, at du livestreamer en gang imellem. Og indtil videre, så har han to playlister, hvor han spiller med populære YouTuber og så Super Mario Minecraft. Og det enkelte ved playlister, det er, at du bare kan klikke på playlisten, og så kan du se alle de videoer, der er sat derind. I stedet for, at du skal gå ind, søge på videoen, og så klik. Så det er også rigtig fint sat op. Og han bruger også fællesskabstabet rigtig meget, hvilket er rigtig fint at se, hvor han spørger lidt om Q&A, og har sådan nogle spørgsmål til hans seere. Det er også det, jeg bruger fællesskabstabet til, og alt sådan noget. Så jeg synes, det er rigtig fint, at du sådan spørger ind til, hvad de vil se, og alt sådan noget forskelligt noget. Og så inde under kanalen, så har han sat nogle af hans venner, hvor han har Mans MC, som vi anmeldte i sidste, jeg anmelder YouTubers, og så har han Festaben og S. Jakob. Og han er tilmeldt den 28. marts 2019, så han er faktisk en af de nogenlunde gamle kanaler, og han har 4.842 visninger. Det synes jeg i hvert fald, at han har gjort rimelig, rimelig godt. For alle de gode thumbnails, titler, banner og profilbillede og alt sådan noget, så vil jeg simpelthen give Spy Q, så vil jeg give ham, jeg vil give ham 10 ud af 10. Og grunden til, at jeg giver ham 10 ud af 10, det er fordi, at jeg synes, at hver gang han laver en video, så er den sådan helt unik og har noget andet over sig. Det har thumbnailen også, og derfor synes jeg, at han fortjener en 10 ud af 10. Hvis du godt kunne lide dagens video, så vil du meget gerne subscribe her på kanalen. Og ellers lad os bare ses i næste video. Hej hej. Hvis du gerne vil se den video, hvor jeg anmelder Manse MC, så kan du klikke i højre side. Men hvis du gerne vil se top 10 Minecraft servers i hele verden, så skal du klikke i venstre side. Men jeg har ikke mere at sige her. Vi ses i næste video. Hej hej.